Hej og velkommen til Danske Bank. På kom 17 vil jeg fortælle lidt om, hvordan vi har forsøgt at genopbygge tilliden til os i løbet af de seneste år. Jeg vil sige lidt om, hvordan vi egentlig synes, det går med det, og dele hvad for nogle udfordringer, vi stadigvæk har. Så har jeg også en opsang til kommunikationsfolk. Det kan du høre meget mere om på kom 17. Jeg håber, vi ses.